Nu glæder jeg mig jo rigtig til at kunne fortælle en historie, som jeg aldrig har fortalt for andre før. Nemlig hele historien og beretningen om Skagens Avis. Og Skagens Avis har jo været mit hjertebarn gennem 23,5 år. Ja, jo også længere tid, jo også den tid, som mine forældre har haft avisen. Og derfor er jeg lidt stolt af at kunne fortælle lidt om avisen. Avisen er jo en gammel dame, som nåede at blive 80 år. Skagens Avis, den blev oprettet den 14. marts 1913 af en pengemand, der hed Jens F. Heiring. Og det var jo, og han boede på Holstvej, hvor som var det første sted for avisen. Og der må man sige, at den udkom jo ikke hver dag. Det var sommetider, og det var jo, ja, men det var hver start, men hver by med respekt for sig selv skulle jo have sin egen avis. Og nogen skulle jo helst have en politisk avis, en venstreavis og en konservativ avis og en socialdemokratisk avis, afhængig af byens størrelse. Men Skagen fik sin egen Skagens Avis, og det er faktisk en af årsagerne til, at Skagens Avis altid har været upartipolitisk. Og det vil vi gerne understrege, og det har vi jo så oplevet. Der kan jeg give nogle eksempler på, hvad der samtidig sker, når vi har skrevet noget kontroversielt. Men allerede i 1917, min farfar, som har samme navn som mig, Johannes Bindslev, han overtog avisen i 1917, og det var faktisk ham, der fremstillede avisen fra starten, fordi han var byens bogtrykker, og det var ham, der fra 13 trykte avisen. Næste generation, og der holdt den til på Holstvej, og det blev snart udvidet med et lidt der, hvor Skagen bogtrykker i dag, eller før de flyttede ud på Buttervej. Men det var der, det hele det foregik, og i 1959 overtog min far, Svend Hauge Bindslev, avisen sammen med min mor. Og det var jo en avis, der var, kan man sige, der har aldrig været overskud på den avis. Det har aldrig givet penge. Og det skyldes, man havde jo et hav af gratister. Man havde et hav af aftaler med de forretningsdrivende, med mellemregning, men glem faktisk at gøre mellemregningerne op. Og hvor skulle pengene så komme fra til at drive avisen, og slet ikke til at kunne have lønninger? Så min mor, hun var jo altså, det var ikke altid, vi var enige, men hvad det angik, der begik hun simpelthen en fantastisk ting. For det første begyndte hun at få de aftaler med VP-handleren, med købmanden og så videre, gjort op og afskrevet. Det var den ene ting. Den anden ting, det var, så begyndte hun at bagefter at lukke de her gratis aviser. Og pludselig begyndte der jo at rulle penge ind, og så var det jo en forældet teknologi, og en teknologi kommer jeg meget ind på senere, fordi det viser sig jo, at det blev Skagens Avises egentlige redning. Og der kan vi sige, at min far lavede en aftale med Frederikshavns Avis allerede i 1900, og det har været omkring 60-61, at de skulle fremstille og trykke Skagens Avis. Og det foregik jo per telefon og så videre. Og der havde de, så flyttede de hele administrationen af Skagens Avis væk for Holstvej, og det kom så ned på Oddevej, hvor der jo blev bygget sådan en grim kasse, som indeholdt kontor. Og tænk så, alt stoffet til avisen blev talt igennem telefonen og modtaget. Og så sad der en journalist og modtog stoffet fra avisen. Det var jo frygteligt langsomt. Men så sker der jo så det, at allerede i 71 kommer jeg ind i billedet. Og ja, dels sker der det, at vi fortsætter selvfølgelig samarbejde, som hidtil med Frederikshavns Avis, men der begynder at komme lidt flere penge i avisen. Og det betyder, at der bliver råd til en kontorelev, og der bliver råd til en journalist, og der bliver råd til også en journalistelev.
Og min mor er stadigvæk på banen, men mor og søn, det gik måske ikke så helt godt i det lange løb. Så det endte med, at hun trak sig, og jeg overtog pladsen. Så flyttede vi ned på det, der hedder Øster Strandvej. Det var allerede i 73, 25A, hvor Tomaten, som det hed i gamle dage, havde til huse. Og revisor Mortensen, han havde også til huse nede i stueetagen. Og det var jo en kæmpe omvæltning, fordi nu fik vi jo pludselig dobbelt så meget plads. Og der gik jo ikke ringere end værre, end snart havde vi fået lidt plads igen, der kom nogle flere, der kom noget til bogholderiet og så videre. Og vi måtte så overtage revisor Mortensens afdeling, så vi havde hele den nederste del af Øster Strandvej 25A. Men så sker der jo så det, at pludselig så går Frederiks Havns Avis konkurs. Det sker i 74, og så er vi jo på den. Og min far og jeg, vi sætter os ned og tænker virkelig store tanker. Så store tanker, at næsten vi har udelukkende, at vi har råd til at købe en rotation til trykning af Skagens Avis. Så det havde vi næsten udelukket, så vi var en tur på Vendsyssel Tiden for at høre, og så var vi så heldige, at konkursboet ville godt fortsætte med at fremstille og trykke Skagens Avis, indtil vi havde fundet en rigtig løsning. Og det var vi jo lykkelige for, fordi der var vi faktisk på vej til at kunne risikere at skulle have lukket avisen. Men der sker så det, at vi pludselig, og det var faktisk et spark, vi fik nede på Vendsyssel Tiden, at jeg sagde, hvorfor køber I ikke jeres egen rotation? Den er ikke så dyr. Nå, jamen vi skal jo også have nogle bygninger til at komme det i. Og vi tog derfra med der må vi indrømme, der var vi lidt tændt på, det skal vi da prøve at undersøge. Og lige pludselig så ser jeg, at mejeriet i Aalbæk, det var til salg. Og det har faktisk stået til salg i flere år, og det kunne vi få billigt. Og det var jo måske nogle gode bygninger, vi var inde og set og så videre. Så begynder vi jo så at finde ud af, jamen, vi kendte jo FL Bie i København, der var forhandler af Goss-maskiner. Og vi måtte jo få en pris, og vi fik faktisk en rigtig stor pris, god pris på en rotation. At vi søger ejsudviklingsstøtte, fordi det havde man chance for. Vi havde jo dengang Skagens Bank. Og så skulle vi jo over og sikre os, at vi også havde noget kapital til at kunne købe den her rotation for, hvis ikke vi fik ejendomsudviklingsstøtte. Og det var jo Ville Christensen, der var direktør dengang, og han sagde, ja, men han skulle jo først høre bestyrelsen. Og vi stod jo i en lidt presset situation, fordi dels var der leveringstid på en rotation, og dels hvor længe ville Frederiks Havns Avises konkurs bestyrelse fortsætte med at være så flinke, som de har været mod os. Så resultatet var, at jeg sagde, at jeg går så over til Bent Hyttel i Sparkassen Nordjylland, og der gik ikke 10 minutter, så havde vi fået pengene der, og jeg måtte jo ringe, og de skulle overføre penge. Gik det jo langt bedre, end vi havde turde håbe på. Vi fik ejendomsudviklingsstøtte, så vi havde faktisk den kapital, der skulle til for at kunne købe den første lille rotation, som var en fals og tre trykværker. Og den kunne male trykskagens avis. På det tidspunkt var det jo ikke moderne med fire farver endnu. Så sker der jo så det, at den maskine bliver indviet allerede i 1975 i trykkeriet på Centralvej i Aalbæk. Og den kører, og det går rigtig godt. Og der er økonomi. Vi får nogle trykker, tilfældigvis trykker fra Frederiks Havns Avis, som vi kendte. Og der sker jo hverken ringer eller værre, end at pludselig så bliver vi spurgt i det Frederiks Havns Avis, pludselig er opstået igen af ruineren, der hedder Den Ny Frederiks Havns Avis. Og så er der et reprofirma, der spørger, jamen kan vi ikke flytte ind på første sal over trykkeriet? Og det ville vi jo godt, hvis vi ellers kunne være med i firmaet, så vi havde lidt fod, fordi så kunne de jo også fremstille os. Så resultatet var pludselig, i 76 blev rollerne byttet om. Nu var det os, der var storebror. Nu var det os, der trykte Frederiks Havns Avis. Og det var jo lidt af en trumf, for det glædede os jo.
Og så sker der jo så det, at pludselig så bliver Frederiks Havns Avis overtaget af Nordjyske, eller Aalborg Stifttidende på det tidspunkt. Og det er jo selvfølgelig en ting, vi er lidt spændt på, fordi der fortsat så samarbejde, men vi, det var os, der nu fremstillede Frederiks Havns Avis. Og vi var også så heldige, så vi havde så i mellemtiden, fordi de var, vi var blevet lidt ked af hinanden, Fokusats og så os, de havde lidt problemer med deres medarbejdere, der ikke kunne synes, der var frygteligt langt til Aalborg. Så vi etablerede et samarbejde ude på Rødkælkevej, med, hvor vi så gik med 50% med Reprosats Nord. Og der havde vi jo så i mellemtiden købt Ugeavisen for Skagen og Omegn, som var egentlig anstødsstenen til, at jeg kom ind i avisen. Og det blev jo så døbt om til Skagen Onsdag, og Skagen Onsdag kender alle i dag, den eksisterer stadigvæk, og det er jo så helt tilbage til 80'erne, begyndelsen af 80'erne. I 79 allerede, der indførte vi EDB i bogholderiet, og det var vel at bemærke med disketter. Jeg tror, det var 189 kilobyte, der kunne være på en diskette, og det var jo uholdbart. Der skulle skiftes nogle disketter, når alle vores abonnenter skulle ind. Men det var den første spæde start, og så hørte vi pludselig, at da vi kunne få en harddisk, en Winchester harddisk i Allerød, der var et firma i Danmark, der fremstillede den. Og den var godt nok dyr, den kostede 60.000 kroner, og den kunne tage og indeholde 4 megabyte. Vi troede jo, verden aldrig ville forende. Fordi 4 megabyte, det kunne jo mageligt klare som tekst, mageligt klare alle vores abonnenter. Så jeg røg over til Allerød, og jeg købte sådan en disk til 60.000 kroner. Og så skulle den jo lige formateres. Og så mistede det lidt af den trumf, vi havde, fordi når den var formateret, hvilket tog 24 timer, så var der 2 megabyte tilbage, det vil sige, at halvdelen af filerne var forkert, og de var så blevet smidt ud. Men vi kørte, og det gik fantastisk godt. Det var vi meget, meget glade for. Allerede så i 82, så bliver lokalerne for små på Østerstrandvej 25A, eller vi har mulighed for at få fod under eget bord. Vi køber Skolevej 8, som dengang var ejet af Vendsyssel Tidende. Og det bliver vi så glade for. Og allerede i 84, så køber vi nabobygningen Ester Malmgaards. Og som I ser i dag, så er bygningerne jo bygget sammen. Men de har, Nordjyske har kun det oprindelige gamle Skagens Avis tilbage. Så der sker utrolig meget i den periode. Vi har udvidet vores rotation til at have 8 trykværker. Og det er fra 3 til 8 trykværker. Og vi kan trykke 4 farver. Vi glemmer jo aldrig, da i 1976, da dronning Margrethe kom til Skagen med kongeskibet. Og vi sprang jo ud. Vi havde jo fået et billede, 4 farvet billede fra Polfoto, som vi har købt og betalt, da dronningen hun kom til St. Thomas. Og ja, men det kunne man jo ikke se. Solen skinnede jo også i Skagen, og det gjorde den jo også på St. Thomas. Der var bare et uheld ved det, at hun havde en blå kjole på St. Thomas, og da hun kom til Skagen, havde hun en lysgul kjole på. Og det fik jeg så at høre lidt senere, fordi så skete der jo så det, at jamen, vi sprang jo ud med en helsides firefarvebillede. Det er første firefarvebillede, jeg tror, man har set. Og det er jo et af de første steder egentlig, hvor, i Danmark, hvor man kunne trykke firefarvebilleder. Og så sker der jo så det, at jeg bliver ringet op om aftenen, og det er Remlof, som er Caroline Mathildes hofchef. Og så siger han, ja, jeg kendte ham jo, vi snakkede, så siger han, Jos, ved du hvad, dronningen er en lille smule bekymret. Nå,
Og det er jeg da ked af. Hvorfor det? Jo, fordi hun havde ikke en gul kjole på, men den var blå, da hun kom til Skagen. Ej, det er jeg ked af, så forklarer jeg jo. Jamen, det vidste jeg jo godt, sagde han så. Men hvad skal jeg sige til dronningen? Så sagde jamen, sig, teknikken tager lang tid nu om stunder, så vi kunne ikke gøre andet. Vi burde have skrevet, at det var fra hans ankomst på St. Thomas, og ikke, at det var ved ankomsten her til Skagen. Og så, jeg beklager dybt, så jeg modtager en kongelig næse. Så sagde han, tak. Og så, det var så det. Så sker der jo så det, at vi får flere og flere opgaver. Efterhånden er vi jo ved at være oppe på 30 mennesker ansat på Skagens Avis, hvor vi før havde en kontorelev og en journalistelev, da jeg kom i 71. Så det er jo ved at blive en virksomhed i byen. Det var faktisk den næststørste virksomhed, når man ser bort fra det offentlige, næststørste private virksomhed i byen. Og så sker der jo så det, at vi køber en ny rotation. Fordi jeg havde fået ordre fra, dengang hed det KTAS, jeg trykte næsten samtlige deres sjællandske telefonbøger. Jeg var en kæmpe ordre i millionklassen. Og vi kørte i toholdsskift og så videre på trykkeriet. Så det var nødvendigt med en kapacitetsforøgelse. Og vi fik så en maskine i Østtyskland, hvor jeg nok skal lade være at berette om alle de her spændende ture, vi havde nede i det gamle DDR. 8 gange var vi dernede. Og det må vi sige, at det gav virkelig en kapacitetsforøgelse hos os, og vi havde fået bygget til på trykkeriet og så videre. Og der var faktisk blevet ret pænt nede i Aalborg. Vi har også købt nogle nabobygninger og så videre. Og så sker der faktisk det, at jeg siger til far, ved du hvad, det er en risiko, vi løber. Og den skal du være foruden. Ja, så vi var enige om, at det var mig, der havde det fulde ansvar. Vi havde lavet et løbende generationsskifte, men nu er det mig, der havde det fulde økonomiske ansvar. Og det var jeg jo glad for, fordi kort tid efter, så sluttede det med KTAS, fordi de blev jo fusioneret med så blev det TDC, og lige pludselig så var det jo i Polen, man trykte telefonbøger og så videre. Men vi havde mange trykopgaver. Blandt andet havde vi trykopgaver for prislister for Volvo og Scania i Sverige, og vi havde mange bogopgaver, vi kørte. Plus vi havde jo en del produktion af aviser. 2 dagblade, både Skagens Avis, Frederikshavns Avis og deres luk og ugeaviserne. Men vi havde også mange andre produktioner løbende, og der kørte vi, så skruede vi ned, så havde vi kun 1 hold, der var på trykkeriet. Men det var jo, det er jo noget, der koster penge for litografer. De skal have nogle gode lønninger. Så der var der et par år, hvor jeg havde bestemt ikke den højeste løn i firmaet, men der var en par af mine ansatte, der lå højere. Men til gengæld er jeg mindst dobbelt så mange timer. Så er der også epokegøren, for allerede i 87, der var der det, der senere blev kaldt Supermax, men der var noget, der hed SPC1, som var en server, som var i stand til at kunne producere. Der begyndte vi faktisk som nummer 2, også i verden, at starte med laserudprintede, altså ikke gennem en fotosæt og alt det her, men vi laserprintede artiklerne, og så kunne vi så klippe den bagefter. Men det irriterede mig grænseløst. Hvorfor skal vi det? Jeg vil meget hellere have den digitalt, men det kommer vi lidt tilbage til. Men det gjorde vi allerede i 85, og det var jo, der var stor opstandelse allerede der. Og det skyldes jo, jeg selv sad i pressens fællesindkøbs bestyrelse. Og det var jo utroligt, hvad jeg fik lov at opleve og se. Så jeg kendte jo den trend, der skete på FIES-konferencer osv. Og så videre. Og det var ubetaleligt for avisen, fordi det var en del af den udvikling, vi skulle igennem, for at overhovedet holde omkostningerne nede så lavt som overhovedet muligt. Vi arbejder allerede meget tæt på at få elektronisk ombrydning. Fordi det kan ikke passe det her, at
at man skal stadigvæk køre ud på en laserprinter med artikler og fotosætter med annoncer. Bagefter skal man klippe klister og så videre. Og det betød faktisk så, at og vi havde en aftale, der sluttede i 92 med Reprosat Snor. Og den sagde, den bliver ikke fornyet. Og så speedede vi simpelthen tanken op, og vi holdt mange møder internt i virksomheden. Også for, at de skulle være forberedt på, at der kunne begynde at komme en revolution. Jeg fik sågar snakket opfront med Dansk Typografforbund, Dansk Litografisk Forbund, Dansk Journalistforbund og HK, fordi jeg ville have, at alle faggrænser, de var væk. Det skulle være sådan den bedste mand til jobbet. Det lykkedes faktisk at få en aftale, og det garanterer jeg for, at det er, at vi er den første i Danmark overhovedet inden for Danske Dagblade, der fik at få en aftale, at vi skulle i det omfang, det var hensigtsmæssigt ansat typografisk arbejdskraft eller litografisk arbejdskraft. Men det var kun i det omfang, det var hensigtsmæssigt. Så jeg havde alle muligheder. Det betød jo så, at HK'erne, de blev jo pludselig typografer, fordi jeg ville jo have, at de skulle selv ordne deres rubrikannoncer, ordne de ting der. Reklameafdelingen, som var Flemming Stig, som jo blev ansat af mig 2 år efter jeg var tiltrådt, og har været og var senere også, jamen, de skulle sørge for at lave deres annoncer fra brugsen og hvor de ellers kom fra. Og det var jo en kæmpe revolution, men vi havde et stort problem. Der var noget, der hedder en RIP, og en RIP er Raster Image Processor. Og det er den der skulle omforme de digitale tegn til at være analoge tegn. Og se, det er jo en kæmpe kalkulationsmaskine. Og der var jeg så heldig, at det omverdenen, Leino, som var et af verdens største inden for den grafiske branche, der gik jeg faktisk ned i 14 dage og havde et job, der fyldte som ikke mere end 7-8 megabyte. Og der havde vi en deadline for at køre det ud. Det måtte ikke tage over 5 minutter. Og vi havde jo også samtidig, blandt andet trykt vi noget i Norge, noget der hed Alt Bare Billigere, og der fik vi jo som også de første med Telenor, som det hed deroppe, og Jysk Telefon, fik vi ISDN-forbindelser, sådan vi kunne overføre og transmittere. Jeg skulle hilse at sige, 4 farvesider fra Norge dengang, det tog omkring 3 timer at overføre. Men det lykkedes os, og der skulle selvfølgelig ikke ske brud eller sådan noget, for så kunne vi starte forfra. Så det fik vi også. Vi fik sådan den her elektronik efterhånden bygget ind i virksomheden. Så allerede kan jeg godt sige, i 1. august 92, der sprang vi ud som nummer 1 i Europa, og vist nummer 3 i hele verden, med en digital ombrudt avis. Det var en sensation. Det var så stor en sensation, så det følgende år besøgte 55 danske dagblade Skagens Avis for at lære at lave elektronisk sideombrydning. Og det skæg af det var, at jeg troede på det, så jeg sagde, at vi har ingen backup. Det skal lykkes. Eller så lukker vi bare. Det skal lykkes. Vi udkom med 12 minutter, det var kun en 12-sides avis, men det er ligegyldigt. Vi udkom med 12 minutters forsinkelse den første gang, og det var vi lidt stolt af. Og ja, en anden lille kuriositet, det var faktisk, at Computer World, som er det fremste, der findes inden for branchen, inden for computer, de gik 14 dage på Skagens Avis for at lære, hvordan man laver elektronisk sideombrud. Så selv de kloge hoveder, de kunne lære noget af Skagens Avis. Og det blev vi altså meget berømt for, og det gjorde jo også, at vi var jo et digitalt bladhus, som var så spændende, at det var lige før, vi skulle have store tyverialarmer på, for at der ikke skulle ske noget. Men det var rigtig spændende, og samtidig havde vi fået overenskomst med fagforeningerne, at vi kunne gøre det her. Altså, det var jo lyksaligt. Og jeg kan jo sige, at det var så godt, og det er ikke bare min fortjeneste, det er Flemming, det var Peter, og det var Kalles, det var os alle sammen i ledergruppen, at vi
fik det rigtig diskuteret igennem. Det blev serveret, så ingen blev overrasket, da det skete. Næsten tværtimod. Er det ikke enklere? Så det var noget af det allerbedste. Hvert eneste år har jeg haft en tur rundt til Nordjyskes direktør, Alf, i sin tid. Det var jo, jeg var næsten en adoptionssøn af ham, fordi vi pjattede og alt muligt her, og jeg var fuld af skæg. Det var blandt mig, der foreslog ham, at skulle ud til, der var nogle af de her typografkvinder, som havde alt for mange sygedage. Så synes jeg, jeg sagde, hvorfor ikke gå ud med en buket blomster, og så se, hvor syg vedkommende er. Og det var jo, der var jo fjernsyn på det hele, og det gjorde han jo. Så det var faktisk min idé. Og så sker der jo så det, at jeg under et af de her møder med Juel Andersen på Vendsyssel Tidende, hvor vi snakkede lidt om, hvad vi ville lidt med fremtiden, fordi der var ingen grund til, at vi skulle spænde ben for hinanden. Og så sker der det, at på vej ud, så siger Juel til mig, vil du ikke sælge? Det var sådan lige, det kom meget bag på mig. Ikke andet end jeg allerede et år før havde forsøgt at lave den nordjyske drøm til Dagbladet, en, hvor vi alle sammen skulle være medejere af. Og det havde jeg fremlagt et stort projekt ned fra direktøren for Aalborg Stifttidende, Brøndum. Og han havde 16 mand omkring sig, da jeg var nede og præsentere det. Så noget interesse havde det. Men det havde så ikke deres interesse. Pludselig efter et halvt år fik jeg et svar. Så jeg vidste jo, det var ikke til de venner dernede, jeg skulle lave noget som helst. Så det måtte jo være med Vendsyssel-tiden. Og så sker der jo så det, at jeg havde faktisk en kalkulation, fordi jeg havde nævnt fra Havns Avis og Skagens Avis rent økonomisk, hvad kunne de bidrage med i det her aktieselskab osv. Så sker der så det, at vi lader vores revisionsfirma finde ud af det. Og så sker der det, at det var tilfældigvis BDU's anden revision, begge henholdsvis Jørgen og Skagen. Og så ringer han pludselig en dag til mig og så siger, det er altså for dyrt det her. Jamen, fint, det var dig, der ville det her, og vi er da lige gode venner. Vi fortsætter bare. Og jeg kunne da godt, helt ærligt, der var jeg hård, fordi jeg kunne jo godt se fremtiden for Danske Dagblad. Skagen var have et faldende befolkningstal, eller kommunen havde et faldende befolkningstal. Og hvad sker der? Vi får færre mulighed for at have kunder i fremtiden. Og det bliver sværere og sværere at drive avisen. Og jeg kan da bare sige, for vi boede her, boede der 12.000 i Skagen, og i dag bor der 8.500. Så det er jo virkelig et stort procentvis af ens kundelag, der forsvinder. Og derfor så var jeg altså, så siger jeg, men det var i orden. Og så faktisk 2 dage efter, hvor jeg var på vej til Læsø, så ringer Juel. Kan du komme på mand? Så ville han sørge for, at hele styrken var på plads, så vi kan lige få de sidste ting på plads. Og jeg skulle til møde i København. Jeg husker, at jeg var meget fraværende hele mødet. Og kommer så, og jeg havde så min revisor med fra BDO. Da der er gået 2 timer, så bliver vi enige. Og jeg har holdt det hele totalt hemmeligt. Så jeg skulle først til at ringe til min mor for at sige, nu har jeg solgt din gamle virksomhed. Og så skulle jeg til at ringe til min kone og til mine børn. Og alt sammen foregik fra bilen på vej til Aalbæk, da jeg havde solgt. Og overtagelsen var 1. oktober 1994. Og så det endte, der endte med min lille historie, og det må vi sige, at det var da med, der har været meget gråd, fordi er det rigtigt det, man har gjort og så videre. Men jeg ser også sådan på det. Det værste, der kunne overgå mig i hele min karriere med Skagens Avis, det har været, hvis man var gået konkurs. Fordi så er der mange ulykkelige mennesker ud over en selv. Og derfor var det for mig et must, at jeg ville sikre så mange arbejdspladser som overhovedet muligt. Og derfor gjorde jeg det her. Så
Det var the end of the story om Skagens Avis. Ja, i dag er der jo sket det, at der faktisk er noget, der hedder Skagens Avis, men det er .dk. Og det er egentlig meget symptomatisk for den tid, som vi lever i dag, fordi da vi startede i 1913 med Skagens Avis, var der jo ikke nogen som helst form for kommunikation i de små samfund. Derfor var der faktisk opstod der så mange lokalaviser rundt omkring. I dag, der bliver vi overvældet, og der er jo, går det jo kun én vej med den trykte presse, og det er nedad. Og der bliver vi jo overdynget hele tiden med informationer. Nu har jeg altid haft meget stor skepsis til de informationer, jeg får via Twitter. Men det er stor underholdning for mig, fordi jeg blandt andet følger med i Donald Trumps udskydelser eller udgydelser omkring, hvad han ikke bryder sig om. Og det hedder jo, derfor siger jeg, Twitter, det er fake news. Og Facebook, det er nøjagtigt det samme. Som desværre må man sige, den forskel, der er fra dengang og i dag, jeg tror, du fik meget, meget, meget mere nuanceret kendskab til, hvad der skete, end man gør i dag. Jeg kan blandt andet sige, at vi havde engang en journalist, der hed Hans Løvetand. Hans Løvetand var en fandenivoldt journalist, men en meget dygtig journalist. Han skrev dengang omkring gasværket og Skagenhallen og så videre, omkring den forurening. Og han blev jo ved, fordi den var ikke ryddet op fra kommunens side. Og det er jo netop det, at der skal være sådan en lille vagthund, også i et samfund som Skagen. Men det betød jo blandt andet, at hele Venstregruppen, de meldte Skagens Avis fra, fordi det ville de godt nok ikke stå mål til. Og det, jeg måtte jo beklage over for Nibe, at jeg er jo ked af, at han så går glip af alle de gode nyheder, der er i Skagen som borgmester. Men der gik jo så heller ikke mere end 2-3 dage, og i løbet af 14 dage, så var alle med. Men 2-3 dage, så var de første inde i fonden igen. Så derfor er det naturligt, at Skagensavis.dk har overtaget, uden jeg vil dog sige, at jeg savner lidt mere journalistisk bearbejdning og mindre annoncer, fordi så hellere måske tage lidt betaling for at abonnere på Skagens Avis. Det behøver ikke være mange penge, men jeg synes, det er, altså, vi er på vej til at virkelig omstøde de demokratiske tilstande, som vi hidtil har haft ved den trykte presse, fordi alle kunne komme til ord. Og jo, det er klart, de jo mindre aviserne var, de kunne gå meget mere i detaljen, jo flere mennesker kunne komme til ord. Og derfor vil jeg sige, der er stor forskel i dag på det trykte medie og den digitale avis, som Skagen modtager. Så på Østerkaj og sender en hilsen til Aarhus. Når kragerne vender på Hasserisvej og flyver til Tranum og Tors. Når bølgerne bryder, så falder til ro. Når livet det cykler af sted. Når ungerne leger, tager fat i Hobro, så vil vi godt lege med. Nordjyske drømme og nordjyske håb, nordjyske tejser og nordjyske tog. Livet er en begivenhed, og du inviterer med.